tror jeg, der skete med ham der. Hvem? Oppe i barn. Ham der i skjorten. Det ved jeg ikke. Altså ham i den blå? Ja. Hvad er der med ham? Han har ikke noget ansigt. Astrid, du opfører dig fucking mærkeligt. Er du okay? Hvorfor kunne jeg ikke se det? Hvorfor kunne jeg ikke?